Kære studerende, til jer nye, jeg hedder Ole, og jeg er CVO Business Rektor. Jeg håber, I kommer rigtig godt fra start og oplever, at I ikke bare har valgt den rigtige uddannelse, men også det rigtige uddannelsessted. Til alle jer andre, jeg håber, I har haft en forrygende sommer, og jeg er vel tilbage igen. Vi går en koldere tid i møde, ikke kun udenfor, også indendør. I kan mærke, hvordan priserne stiger, der er mangel på energi. Og her på CVO Business betyder det, at vi fra 1. oktober holder en temperatur på kun 19 grader. Nu ser jeg kun, vi går ikke en ny istid i møde. Det er cirka 3 grader mindre, end hvad vi normalt har om vinteren. Det kan være, at man skal tage en trøje med. Vær også opmærksom på, at der bliver slukket lys, når I forlader et lokale, hvis det ikke slukker af sig selv, eller hvis der er en varmvandshan, der løber. Det greb, I også kan tage med hjem. Jeg ved, mange af jer oplever en presset økonomi på grund af de høje priser, og man skal tænke sig om, kigge efter de gode tilbud, og del meget gerne råd og tips med jeres studiekammerater. Hjælper vi hinanden, skal det nok gå. Endnu en gang til jer alle sammen, velkommen til efterårssemesteret 2022.